sangen om Internationale. Jeg ved jo da godt, at sangen Internationale har en mærkelig tekst i dag. Rejs jer for dømte her på jorden. Rejs dig. Rejs jer for dømte her på jorden. Rejs dig, du sultens slave her. Jamen, kan en ung mand føle noget for det? En ung mand er i dag med for eksempel 417 kroner og 50 øre om ugen i løn, og ingen trussel hængende over hovedet om at blive smidt uden for fabriksporten og stå i arbejdsløseskøen ved kontrolstedet. En ung mand med pænt tøj, med værtigskulderne og velpresset bukser, med pladespiller eller transistor eller begge dele. En ung mand med råd til et par kæfer der om ugen og råd til bil hjem. Han kan ikke føle noget ved at synge slaveskar, der er kaldt. Tære på proletarens arbejdskraft. Og så videre, og så videre, og så videre. Forresten, kan jeg selv føle noget? Jeg sidder i en pæn bungalow med den smukkest mulige udsigt over Utterslev Naturpark. Jeg har mange bøger i mange reoler og gode malerier på væggen. Jeg har billiard i kælderen med plads til at spille. Jeg har varmt tøj om vinteren og let tøj om sommeren. Min frokost er altid i orden. Med en snaps hver dag eller to. Og middagen er der heller aldrig noget i vejen med. Jeg kan frit tale med hvem som helst. Og hvem som helst kan frit tale med mig. Jeg kan i givet fald sige åndfuldt og belevent til en æret intellektuel modstander. Deres ideologi er for individualistisk. De fatter ikke kollektivismens skabende konstruktion. Eller, jeg kan sige det klarere og mere folkeligt. Jeg betragter dig i al stilhed for et gigantisk skvadderhoved og en fis i en flaske. Men har vi så drukket en 6-7 kopper kaffe sammen, er vi som regel kommet lidt nærmere til hinanden. Har fundet et par eller mange berøringsflader og skilles som jævn gode venner. Ej, nogen gud og mægtig kejser og folkehøvding står os bi. Der står der altså også i sangen Internationale. Stor løgn er det. De 97% af os står i folkekirken. Vi helger det også. Og kongen bukker vi dybt for. Og er skide stolte af det. Og folkehøvdingene kæler vi for. Og retter os efter. Og vedtager som oftest enstemmigt om en entusiasme de af dem foreslåede resolutioner. Med tre slag jord på international. Vi er blevet fornuftige og uhyre savlige. Og alligevel, når jeg hører internationale, så må jeg op og stå ret, trods alt. Der er i selve den stemning, melodi og mening, noget, der kalder på det store. Noget, der i en kynisk tid kalder på noget menneskeligt. Og internationale slår bro fra kyst til kyst. Det er jo noget, der går ud over stuer og landegrænser og småkævl og små intriger om dit og dat og samler en verden. Hvid mand og gul mand og sort mand. Er det en utopi bare? En drøm bare? Nej, jeg kan ikke. Jeg tør ikke slippe den drøm. For så dør det bedste i mig. Og bare det kolde og kyniske bliver tilbage. Denne bande ved vores lid og plage til en mægtig rigdom kom. Og når vi fordrer dem tilbage, forlanger vi vor egen kamp. Bo til kamp, er jeg tvær.